Godmorgen, så er det den 14. maj og den første dag på min Camino-vandring. Jeg er lige tjekket ud fra mit hostel og er på vej ned til, hvor den officielle Camino-sti den starter. Men Caminoen starter jo der, hvor du starter, så jeg vil antage, at jeg er startet nu her. Efter planen, så bliver det en relativt lang dag i dag. Men det er godt mod her, da klokken den er 6:20. Og sikker på, at det bliver en fantastisk dag. Men der kommer mere. Det var det første tegn, jeg så på, at det er Caminoen, jeg går. Normalt er Caminoen afmærket med en gul pil og en muslingeskal. Men her var der en gul og en blå. Den gule er den, jeg skal følge, og den blå, den tager en omvej på et par dage til en by, der hedder Fatima, som skulle være en fantastisk smuk by. Men ellers går det fint. Har været afsted her i 1,5 time nu. Har lige været omkring bageren for en croissant på vejen. Nogle af de forer, som jeg følger omkring Caminoen, den portugisiske Camino, de har alle sammen sådan en holdning til, at det at gå igennem fra byen af og så ud, altså igennem industrikvarterer og lidt forladte boligområder, at det er relativt træls. Modsat så synes jeg, at det er en del af oplevelsen, hvor oplever byen vågne på en anden måde. Man ser folk gå på arbejde, eller hvor nu de kender af. De første hænger ud på de små barer, for ligesom at holde det hele kørende. Men jeg er kommet rigtig godt i gang. Jeg er meget taknemmelig for, at fru Knudsen hun har givet mig mulighed for at gøre det her. Som hun sagde, jeg vil gå og røvkede mig, hvis jeg skulle gå i 4 uger. Så må ikke helt, at du bare skal gå alene. Så det er en enorm takning for. Tak, skat. Ellers er det med en vis spænding, at jeg begiver mig afsted. Jeg mener om, at der blev kigget på klokken mange gange i løbet af natten her. Med en tanke om, hvad skal jeg opleve? Hvordan kommer det til at gå? Hvor langt kan jeg gå i dag? Kan jeg finde et sted at sove? Og alle de der ting, sådan måske lige indtil man er kommet i gang. Så skal jeg simpelthen nok gå derfra. Men lige nu har jeg gået de der, jeg ved ikke, 6-7 kilometer eller noget, der regner der. Det har været lidt op og ned igennem byen, så derfor er det ikke gået så stærkt igen. Men det var blot lige en kort heads up herfra.